Vi er på besøg hos Erik Thrane, der er formand og træner i Brønderslev Bokseklub. Og det er simpelthen i dit eget private hjem, Erik. Det er jo hyggeligt, der er kage på bordet og alt muligt, men vi skal jo snakke, så vi må nok lige vente lidt med det. Ja, det bliver vi nødt til, som vi håber, at vi ikke er så sulten. Erik, du har været med i bokseklubben i rigtig, rigtig mange år. I har rigtig mange dygtige bokser, også på nuværende tidspunkt. En af dem skal vi snakke lidt om, Robert Lundberg. Hvorfor er det, han er så god? Jamen, det er egentlig også lidt underligt. Det kunne man ikke se, dengang han startede, fordi han var sådan lidt stille fyr, og det er han da stadigvæk på en måde, men han er meget mere fremme i skoen i dag. Robert, han startede jo med en sejr, da han boksede sin første kamp i Løgstør for en 3-4 år siden. Og så tabte han de næste 4 kampe. Men han var heldigvis den type, og er den type, der ikke lader sig slå ud af sådan noget. Så han er stille og rolig, så bokser sig op igen, og i dag er han jo, kan vi jo alle sammen se, at han er et kæmpe talent. Du har jo mange bokser, og du har i årenes løb haft utrolig mange bokser igennem hos dig i Brønderslev Bokseklub. Hvad betyder det egentlig for dig at være en del af et sådan arbejde? Jamen, det er det halve af mit liv. Den anden halvdel, hun sidder inde ved siden af. Men det er, jeg tror ikke, jeg kan undvære det. Tiden nærmer sig, hvor jeg i hvert fald skal til at trappe noget ned. Jeg er jo ikke helt ung længere. Så, men helt undvære det kan jeg nok ikke. Hvem er du så mest gift med? Er det Else Marie eller med Brønderslev Bokseklub? Den er lidt giftig. Nu sidder hun jo ved siden af. Ja, men det er selvfølgelig Else Marie, jeg er mest gift med. Erik, når I sådan går i gang med sæsonen, så er der en masse ting, der skal ske, og der er Brønderslev Marked, der skal koordineres. Så efterhånden, som man kommer hen i efteråret, så vælter det ind, det ved jeg selv på radioen, med informationer om det ene og det andet stævne. Hvordan får du tid til at drøne så meget rundt med unge bokser, der skal til enten et rigtigt stævne eller et diplomstævne? Jamen, jeg er pensionist, og som pensionist, så har du jo masser af tid. Men jeg vil da nok sige, at i dag, der undrer det mig lidt, at dengang jeg var på arbejdsmarkedet, hvordan jeg havde tid til det. Fordi jeg har altid brugt meget tid på boksning, men jeg bruger rigtig meget tid nu. Jeg har taget en lille rekvisit med, og den skal jeg lige finde her. Det vil du sikkert synes er sjovt. Grunden til, at vi sidder her, det er, fordi du har vundet idrætslederprisen 2024. Det er løgn. Jamen dog. Tusind tak. Og det er simpelthen Robert, der har indstillet dig. Jamen, det var da underligt, han lige skulle finde på sådan noget. Men han er en god dreng, ham Robert. Vi har modtaget en meget, meget fornem indstilling, hvor han virkelig roser dig for det fantastiske arbejde, du gør med en masse unge mennesker, og hvad du også har betydet for ham. Jamen, jeg er helt rørt. Ja, det er skønt at se. Man kan i hvert fald se, at du ikke har gættet, det var derfor, vi skulle komme. Nej, det havde jeg godt nok ikke. Og det er jo ellers, det er mig sådan meget imod at lyve, men jeg blev nødt til at sige til dig, at det var en anden grund til, at vi skulle have besøge dig i dit private hjem. Ja, du sagde det jo, fordi vi skulle snakke om Robert. Det skulle vi også lidt, for det er altså ham, der er grunden til, at du sidder her. Selve proceduren kan jeg fortælle til vores seere her på vores Facebook-side. Det foregår på den måde, at radioen hvert år uddeler 3 priser, og det er en klubpris, prisen som årets sportsnavn og idrætslederprisen. Og Robert Lundberg, der er bokser i Brønderslev Bokseklub, han har indstillet Erik Thrane, mangeårig formand og træner i bokseklubben, til idrætslederprisen, som han så har vundet, og det er 29. gang, at radioen uddeler den. Og Erik, du kan godt forstå, at du betyder meget for rigtig mange unge mennesker. Ja, det kan jeg forstå nu. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Nej, men det er også helt i orden. Erik, jeg kunne godt tænke mig at vide, det engagement, du har lagt i bokseklubben, og jeg ved det selv fra mit eget vedkommende med det, jeg er engageret i. Hvad er det egentlig, det betyder for en, at man har en idrætsgren, som fylder så meget? Hvad er det, der giver en? Kan du prøve at sætte nogle ord på det? Jamen, for mig så har det da i hvert fald givet det, og at jeg kan så ikke forstå i dag, at jeg er 79 år. Jeg føler mig ung stadigvæk, og det er der er slet ingen tvivl om, at det er alle mine boksere, der er med til det.
Du nævner selv din alder, og alder det er jo et tal, men 79 det er alligevel noget, må man sige. Tror du, at noget af det, at du skal gøre noget for nogen, det er med til, at du ligesom skal holde dig i gang? Jamen det er jeg da slet ikke i tvivl om. Mange af mine jævnaldrende og sådan noget, mange er jo væk i dag, og mange er mere eller mindre syge, og jeg render rundt her, jeg fejler intet, og det samme gør min kone, så vi har tit snakker om, at det er ufatteligt, at vi har det så godt begge to. Og det er der ingen tvivl om, at det for mit vedkommende, der er det boksning, der har en stor del af æren for det. Vi har jo også i Brønderslev Kommune set nogle foreninger, der har det utroligt svært, og her tænker jeg ikke kun på økonomi og alt det administration, der er nu om stunder, men også det med at finde frivillige. Hvis du skulle give nogle råd til nogle foreninger, hvad er det så, de skal huske for at holde deres forening i gang? Ja, de skal først og fremmest huske, at det er i hvert fald sådan, vi har det i Brønderslev Boksklub, at altså jeg er jo ikke chef. Jo, jeg er selvfølgelig chefen nede i træningslokalet og sådan noget, men vi er lige mænd hele vejen igennem, og vi kan snakke om alt. Og vi har i hvert fald ikke det der med, at chefen, det er ham, der bestemmer det hele. Som sagt, vi er lige mænd. Det er nok det, jeg bedst kan karakterisere det ved. Erik, skal vi lige her til sidst prøve at vise til kameraet, hvad det er, du har vundet her? Ja, jeg synes jo, det er fantastisk. Jeg går lige et stykke tid, inden jeg kommer ovenpå igen. Det tror jeg helt sikkert. Erik, mange tak, fordi vi måtte besøge dig her i dit private hjem. Jo, tak fordi I kom og besøgte mig, og tak for den pris, I kommer med. Der går lige et stykke tid, inden jeg kommer over det. Og vinderen af idrætslederprisen 2024, det er altså Erik Thrane. Selve afstemningen er foregået på den måde, og Erik han plejer jo at være med i komiteen, men han har ikke skulle stemme i den her kategori, og det har han måske undret sig over, men det er alligevel lykkedes også at skjule lidt for ham. Det er foregået på den måde, at der er 25 personer, der uafhængigt af hinanden blandt finalisterne peger på den, de synes, der skal vinde, og jeg tør godt sige, at det blev en overbevisende sejr til Erik Thrane. Så årets idrætsleder, vinder af idrætslederprisen 2024, er altså Erik Thrane fra Brønderslev Bokseklub.